Hvis det første, du tænker på om morgenen, det er, overlever jeg i dag? Får jeg nok at spise? Så er der ikke meget overskud til at tænke på, at vi også skal beskytte de truede arter. Det problem har vi heldigvis ikke i Danmark, og derfor så kan vi også gøre noget. Det har vi allerede gjort. I 60'erne var marsvinet, altså hvalen, ikke knæveren, meget tæt på at uddø i Danmark. Men så tog vi en meget vigtig beslutning. Vi valgte, at det var en art, vi skulle frede. Dem, der kan gøre noget, skal gøre noget.